Jeg synes, der er flere gode ting i foredragene i dag. Altså, vi kan helt sikkert blive bedre til sådan, at tænke lidt mere langsigtet på vores planer på de sociale medier. Noget af det bliver sådan lidt dag-til-dag planlægning, så altså, det her med at have en strategi på længere sigt og have nogle klare mål, som er fælles for hele virksomheden, vi skal måle til nu.